Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Gertrud om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. Når man er på den Hirschsprungske samling, så kan man jo se, at der er en overvægt af malerier fra 1800-tallet og begyndelsen af 1900-tallet. Og så er der sikkert nogen, der vil sige, hvad i alverden skal vi bruge gammel kunst til i dag? Jamen, det er jo ikke bare gammel kunst. Selvfølgelig er det en samling, som da den blev grundlagt, det skal vi huske på, at det er jo en samtidskunstsamling. Så det er jo også en samling, som kan man sige, er grundlagt ikke med et historisk tilbageblik, men med blikket rettet fremad. Og det synes jeg godt, man kan mærke. Det er jo en samling, som rummer en masse fortællinger om den tid, den er af. Og faktisk også en masse fortællinger, som er altså relevante og interessante for os den dag i dag. Var der sådan et billede, som ligesom gjorde det for dig, altså som fik sat dig i gang? Der er mange billeder, tror jeg. Jeg har jo altid været glad for Hammershøi. Men jeg kan faktisk huske en tur til København. Der var jeg faktisk før min gymnasiealder. Og der var jeg her på den Hirschsprungske samling og så et billede af Christen Købke, som har malet en landskabsmaler, der hedder Frederik Søding. Og jeg kan stadigvæk huske, at det var noget helt særligt. Så i dag kigger vi på det maleri, der på en måde blev startskuddet for Gertruds professionelle karriere som kunsthistoriker. Hvad forestiller det? Maleriet forestiller et portræt af landskabsmaleren Frederik Søding, malet af hans gode ven Christen Købke i 1832. Frederik Søding havde fødselsdag, og Købke beslutter sig for, at han skal have et billede af sig selv i fødselsdagsgave. Og en god gave. Det her med, at en maler maler en anden maler. Hvad præger det hen på? Vi befinder os i guldalderen, og guldalderkunstnerne er meget optaget af at skabe det, man kunne kalde for venskabsportrætter. Så de er også ved at forme sig selv og danne sig selv som en generation i virkeligheden, og tydeliggøre sig selv, tror jeg, som en ny gruppe kunstnere, der er på vej frem. Så er det selvfølgelig også noget med, at der er noget, når man maler et portræt af hinanden og sætter et portræt. Det er også en måde at skabe et monument på. I en vis forstand. Hvem var hr. Søding, som vi ser her på billedet? Hr. Søding, han er en af guldalderens mindre kendte kunstnere, kan man måske roligt sige. Christen Købke er en af de allermest kendte. Men de var gode venner, og i virkeligheden så tilhører de to lidt forskellige grupperinger inden for guldalderen. Søding, siger vi nogle gange, han tilhører den generation, vi kalder for europæerne, altså dem, som var orienteret mod udlandet, og som nogle gange malede sådan lidt nogle brune toner, de har lært i Düsseldorf, og hvor han var glad for sådan, altså gotiske borge i bjergene, og brusen af vandfald og den slags floder, hvormed Købke han malede det nære og det hjemlige. Og han er det, vi kalder en klassisk guldalderkunstner, og hører til den tradition, man kalder for de nationale. Men der var ingen skel mellem de to. De delte lejlighed. Det vrimler jo med detaljer. Ja. Hvilke, hvis du kun må nøjes med at fremhæve 12? Jamen, jeg synes, skal man fremhæve nogle detaljer i det her billede, så er det jo som altså helt oplagt svært at vælge, men det er også samtidig meget svært at komme udenom den interessante røde æske, der står midt i billedet. Den fanger øjet og er faktisk næsten sådan får os til at kigge endnu mere på billedet. Hvad er det, der hænger på væggen eller på døren bag ham? Jeg tror, det sted, vi befinder os, det er deres fælles atelier, eller et sted, som de deler, hvor de bor og arbejder. Så man skal jo forestille sig, det er lidt af en ungdomshybel, ikke? Hvor man kan sætte ting op på dørene og skærme dem sådan lidt interimistisk af. Det er jo det, de har gjort her. Det er nogle forskellige stik, vil jeg tro, det er, efter ældre kunst. Vi kan se over den ene side, over den venstre side herovre, der står en ko. Det siger mig, at det er den hollandske kunsttradition fra 1600-tallet, som kunstnerne er optaget af. Kan vi se, det er en hollandsk ko? Ja, det er måske en lille smule svært, men den ligner de andre hollandske køer. Så dermed, ja. Og i den anden side, der er det mere klassiske ruiner, vi har med at gøre. Sådan malet i streng, kompositorisk stil. Og det peger lidt på, at det kunne være den italienske renaissance-tradition, vi har herover. Og som er nogle af grundforudsætningerne for guldalder. Det tænker vi ikke altid på, men det er blandt andet med til at fortælle. Hvad kan vi bruge sådan et værk til i dag? Jamen altså, det kan vi jo bruge til mange forskellige ting, tænker jeg. Det er vi jo også optaget af i dag.
Vi tager jo også billeder for at blive placeret i rum og tid. Det gør de også her. Altså, det er ganske vist ikke selvportræt, det er ikke en selfie, vel? Men det her med at iscenesætte sig selv, det tror jeg godt, vi kender. Vi skal bare kigge på de sociale medier, hvis vi ikke ved, hvad det er. Så finder vi hurtigt ud af det. Se, det var bare et værk, men med mange fortællinger. Med mange mulige forklaringer på, hvordan et udtryk kan blive til et stærkt indtryk. Men det var bare et værk, så jeg tænker, ja, jeg kommer tilbage.